Så er vi kommet ned på Fifth Avenue. Hvis vi ser herover, så har vi Trump Towers, og vi har butik Tiffany's lige ved siden af. Det man kan bemærke her, det er, hvor meget overdødigt man kan lave fokus på et lille bitte, bitte, bitte produkt. Prøv at se herovre, der er en kæmpe stor plakat. Men det, der faktisk er i fokus, det er en lille bitte firkant ind i vinduet, og der er en lille bitte ring med en meget, meget fin diamant. Så jeg ved ikke med jer, piger, men den ønsker jeg mig.